Hvad så alle sammen? Velkommen til min kanal. Hvis jeg lyder lidt sådan kedelig, det er fordi jeg lige har lavet en halv times video. Men så crashede min PlayStation, og så gemte den ikke recording. Så nu tænker jeg at spille noget Gankebiste. Ja. Så first thing first. Vi skal vælge vores karakter. Han skal være... Skal han have sådan... Ja, han skal have en god tagen. Hvad skal det være? Hvem skal det være? Skal det være Donald Trump? Det er Donald Trump, bro. Nå, jeg er her hos Will. I dag skal jeg vise dig, hvor sikker min seje... Det var ikke min word. Hej selv sammen. I dag skal jeg vise dig, hvor sikker den her seje Tivoli er. Og seje Tivoli. Men ja, så først skal I se her. Meget stærk frame. I kan se her, den her går ikke. Den går ikke op. Som I kan se her, som I kan se, er det en meget stærk frame. Går ikke op. Hvis nu der er et barn, der står her, så er det meget godt her. Hvorfor? Ja, den er god. Og så her, der kan virkelig også godt holde til, hvis man nu må løbe. Okay. Altså, men de andre, de er da meget gode. Altså, der er wow. Det er den gamle park. Den har vi taget ned, fordi at det der kan vi kan der sker til vores kunder. Altså, prøv lige at se. Oh my god. Men ja. Så hvad er der sket her? Men ja. Lad os lige tage med liftet her. Og I kan se, at vi har de meget sjove Bloxy Burger Rides. Eller de skal faktisk hedde Donald Rides. Donald Burger Rides. Men ja, det er en meget flot. Den har kostet rigtig mange penge at bygge. Eller den mere bare kostet 2 piger engang, hvis. Det kan ikke mere. Men ja, det hedder Thunderwheel. Hey, hvorfor lammer den så? Men det er et meget stabilt skill, så hvis nu der er nogen, der skal gøre det samme, så vi er derovre. Så der sker ingenting her og der. Men ja, hvis nu der var nogle børn her, nogle sådan en lille baby, og sagde, wah, så er vi her. Men jeg er sådan. Jeg hedder Brodel efter. Ej, hvor sjovt. Men ellers, det der var... det var ikke meningen, der skulle ske noget herinde. Det her, det er mit maskinrum til... Lad mig komme. Ja, giv slip fra mig. Okay, så jeg skulle til... Så jeg skulle til at se, det er min kødfabrik. Meget sikker. Sådan, meget sikker. Ja, det er fint. Så vi kan se her, ingenting er på overhovedet ustabilt i min ting. Kødet burde være i de samme former, som jeg også kan se, de er. Smut ned. Det der, det var også bare en anden ting. Det her er jo min trofaste kødlugter. I kan dufte det. Alt det lækre kød, der kommer ned fra fabrikken, hvor jeg lige var med min klon, det kommer her. Men ja, der sker jo ingenting her. Nej, det ser lidt mere usikker. Lad mig lige gå op her. Men ja, jeg ved ikke lige, hvad de mener her. Altså, den ser også stabil ud. Men ja, det er reinforced steel. De kan holde til alle slag, som I kan se lige her.
Men ja, hvis nu der skulle komme en eller anden og lave backflip ud. Jeg er bare så rig. Heroppe. Ingen kan stoppe mig. Udødelig. Simply udødelig. Bro down. Bro down. Bro down. Bro down. Hey, what a stripper right? Hey, what a wetter and I give me det ville virkelig være irriterende, hvis man faldt ud over den her. Selvfølgelig kan man kun være på min bojojoj. Meget fint. Det er her, hvor vi får alle hajerne. Men lige nu er det jo ikke hajsæson, især her ved isen. Så der burde ikke komme nogen hajer i dag. Det var så sjovt. Så er det der. Backflip. Backflip. Wow. Backflip. Bro, jeg er så sindssyg. Jeg er så sindssyg, altså. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Hjælp. Jeg kan komme op. Nej. Stop. Altså sammen. Det her det er sådan, der har været en vinduesvisker. For en dag ved Donald Trumps mansion. Så ja, her kan I se, for at komme over til den anden side, hente jeres ressourcer, går I over den meget sikre bro. Den er reinforced wood. Aha, hørte det. Ingenting bukker den her, undtagen min kampvægt. Men ja, det er så dejligt at være rig, fordi jeg kan bare gøre sådan her. Oh yeah. Se, hvis nu der er en baby, der slår hovedet ind i den her begrundet af græd, sker der ingenting. Væk. Men ja, selvfølgelig, det skal kun være en af dem. Det var den dårlige, sådan de tror, de kan gøre mere. Men så får de bare mentale hovedskader. Hjælp! Vi har den her. Vi lever den her. Ja. Men ja, som jeg sagde, de her kan holde til alt. Og alt, mener jeg faktisk. Sådan ærligt. Alt. Der er ingenting, de ikke kan holde til dem herovre. Altså selv mig, lille bavian, der løber rundt her. Jeg ved ikke engang, hvad han selv laver. Har lige ødelagt noget. Undskyld. Vi lægger min kampvægt herovre. Jeg er bare så sjov. Hjælp. Hjælp. Jeg vil holde fat. Jeg skal holde fat. Nej. Please. Please, lad mig overleve. Men der er ingen baby, der kan ødelægge den her, vel? Vel? Nej, se. I kan se. Men ja, det er meget sikkert at være en vinduesvasker her, fordi man kan